mange gletsjer. Her har lifterne åbne 365 dage om året. Den her gletsjer, den ligger i Østrig, og den hedder Hintertupfgletsjeren. Det er det, der er frustrerende med en gletsjer. For 10 minutter siden, der var der vidunderlig sol. Nu er der tordenskyer og regnvejr. Sådan er det at stå på ski om sommeren. Det specielle ved sommerskiløb, det er, at man ofte bliver ramt af alle fire årstider i løbet af bare en uge på ski. I går der var der blå himmel og god sne. I dag der vælter tåge og regn ned over løjperne. Derfor er det måske ikke det allersmarteste tidspunkt at indskærpe, at når man står på ski på en gletsjer om sommeren, så skal man bruge solcreme, minimum faktor 15. Til gengæld så er det måske et godt tidspunkt at fortælle, hvordan man undgår våde tæer. Så man på ski på en gletsjer eller andre steder, hvor der er tøsne, så kan man ofte blive en lille bit smule våd her foran, der kommer sne ind foran i støvlen. Men tager man noget vandfast tape, noget gaffatape, og taper fast foran på støvlen, man skal sætte det fast, mens støvlen er tør, så vil problemet være løst. Nu er det sådan, at jeg har gode støvler, så jeg behøver ikke tape. Det blev ved med at regne i Østrig, så vi har brugt natten på at køre 700 km vestpå, lige nu i Frankrig, på den gletsjer, der hedder Grammont, der ligger ved Tignes. Det har vi gjort, fordi der er en lille ting, jeg godt vil vise jer om gletsjer. Når man står på ski om sommeren på en gletsjer, så er det nogle gange som om, at gletsjeren får sådan lidt rødligt skær. Det er ikke fordi, den bliver solbrændt. Det er simpelthen sand fra Sahara. Hvert år falder der en lille bit smule sand ned sammen med sneen, og efterhånden som sneen den smelter, så bliver alt sandet koncentreret i overfladen, og det er derfor, at gletsjer, de bliver lidt rødlige om sommeren. Når man står på ski på en gletsjer, så skal man have alt tøjet med i rygsækken. Nogle gange er der sol 10 minutter efter, så ruller skyerne ind. Og når der er sol, så kan man godt være tilskyndet til at køre uden handsker eller med opsmøjet ærmer. Det skal man ikke gøre. Falder man på gletsjersne, så får man hudafskrabninger, og går det stærkt, så får man både brandsår og hudafskrabninger. Altid handsker på, altid noget langærmet, også selvom det er varmt. Det er en dansker, han hedder Bjørn. Han vil gerne være smart og solbrændt. Ja. Derfor har han taget på sommerski iført bare ben. Det er ikke særlig smart. Nej. Er du faldet endnu? Nej. God fornøjelse. Du skal ikke falde med de der ben. Kør forsigtigt. Det skal man altså ikke gøre. Så skal man hellere blive hjemme på stranden. Mange skiløbere har tendens til at vride skiene rundt. Man kæmper for at få dem til at dreje. Det skal man ikke gøre. Det koster mange kræfter, og man bliver ikke bedre til at stå på ski. Det er enormt enkelt at stå på ski. Man skal bare være doven, og så håbe, at tingene sker ligesom af sig selv. Det, jeg gør ikke noget. Bare læg knæene, ligesom at køre med IC3-tog. Bare følg sporet. Skiene laver det. At være doven og stå på ski samtidig, det er altså noget, der virker. Og bare læg knæene, og læg knæene. Og læg knæene. Og læg knæene. Så finder man ud af, hvor lidt der skal til for at få skiene til at dreje. Det er simpelthen skiens form, der gør det.
crois que c'est suffisant ça? Ouais. Isen i en gletsjer stammer fra den gang Jesus af Nazaret gik til bryllup i Kana. Dengang kom det ned som sne, men sidenhen så presset i gletsjeren blev så stort, at det blev gjort til is. Og hvert år falder der mere sne ned på gletsjeren. Det vil sige, at presset stiger yderligere, hvilket betyder, at nede i bunden, der er presset så stort, så isen smelter igen og bliver til vand. Så skulle man være heldig at overleve styrtet 10, 20, 30, 50 meter, 60 meter nogle gange, ned i bunden af gletsjeren, så er glæden kort vej, man drukner. Så når man dyrker sommerskiløb, så skal man respektere afspærringerne og køre udenfor. Det er akut livsfarligt. Okay? Så kan du også lukke, nu er der ikke mere fjernsyn for dig. Men tæller du næste gang, så kommer du til at se et program, der kommer til at handle om slalom, sejlgarn, snescooter, sponsorater, soldater, skumstøvler, charme og så selvfølgelig om Afghanistan.